Velkommen til Ask-Jack. Ask-Jack. I dag laver jeg en Ask-Jack med Thunfresh, den her. Og så, ja, på mit knæ. Hold det. Ask-Jack. Skal jeg lige lave det? Kom herop, Pibans. Ask-Jack med den her landkær cola flaske hindbær der, den kan bare. Hoho! Wow. Og det er Ask-Jack, der er K.I. og Hans. Så når vi Ask-Jack med bladet her. Ask-Jack. Med at slå os selv i kugler. Så nu de blad. Ask-Jack. Er klar til at slå os selv i nødser? Wow. Er klar? Er klar? 1, 2, 3. Ask-Jack. Ask-Jack. Ja. Ask-Jack. Ask-Jack. Det er K.I. og Pibans. Ask-Jack. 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 Man kan også lave den der, som har fundet i ø. Tror du nu? Pibans, du er syg i hovedet. Ja, giv mig en nævel. Ask-Jack. Ask-Jack. Så kan vi lave den her. Vi ser om den har holdt den længst tid. Kom så, Pibans. Ask-Jack. Ask-Jack. Yahoo, Ask-Jack. K.I. Heiner og Pipan. Det giver smerter. Sig til mor. Vi siger det bare. Ask-Jack med bindetråd. Nej, snørbånd. Ja. Jeg kalder det bare bindetråd. Prøv at se ham i ansigtet. Ask-Jack. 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 Vi laver den med køkkenrulle i munden. Har stadig det køkkenrulle, vi brugte til sparen. Giv køkkenrulle. Ask-Jack. Ask-Jack. Det var Ask-Jack, det der. Ask-Jack. Det var Ask-Jack for denne gang. Lige cool.